Velkommen til Gul Planteskoles lille video om fuglefoder og fugletilbehør, dyreliv, liv i haven. Det er rigtig interessant lige nu, og det giver rigtig meget liv i haven at sidde og kigge ud på. Meget af det installeres faktisk i efteråret eller i løbet af vinteren, så det er bare med at komme i gang. Vi har nogle fuglefoder i spand, og fordelen ved det i spand, det er, at man kan lukke låget. Der går ikke mus i det. Det er nemt at holde og opbevare i skuret eller i skabet, og du kan supplere op af vores storsække, lige hælde i spanden og resten i foderbeholderen, så på den måde er det nemt at opbevare. Der er jo selvfølgelig flotte modeller af fuglestativer til at hænge op i træerne i haven. Her der er det til fedtboldene uden net. Vi har også med net, hvis du har en med kroge, eller hvis du har sådan et jernspyd, man kan sætte dem på. Begge haves herude. Men en fedtbold behøves ikke at være rund. De sidste par år har vi haft rigtig meget glæde af vores fedtpølse. Den her fedtpølse er enormt fed i det, og rigtig fedtholdig til de lidt større fugle. Vi ser spætterne gå rigtig meget herpå. Man skærer lige af her og tager den af og har den hængende i et træ, eller hvis man har flere dyr i haven, kunne det også være godt at hænge den i et stativ her, så er den, kan man sige, ikke så nem at komme til for større fugle eller for andet dyr. Fedtpølsen er virkelig god, når det er koldt. Fedtpølsen har sin kommer oprindeligt fra Finland. Så det siger lidt om, hvad kvalitet den kan holde til at være og frostvær, og det er der, den virkelig gavner havens fugle. Af vores fodertyper er det sus luksusblanding. Her vil vi også vil rigtig slå et slag for. Det er den foder, der bliver ryddet op efter, så det er den, der ikke drysser, når man putter den i enten på sit foderbræt, eller man putter den i den store fodautomat, vi har her. Her i den her fodautomat kan der være 5 kilo, så det er en halv pose, man putter i her. Så kan man putte den sidste halve pose i spanden, og så har man til en genopfyldning. Derhjemme har jeg haft glæde af den her i et godt års tid, og der har den cirka i løbet af vinteren, tager den cirka en uge 14 dage om at blive tømt. Der er også mange fugle, skal jeg hilse at sige. Det er jeg egentlig glad for, men den er dejlig nem, fordi så passer det ligesom sig selv. Man skal ikke rende til den hele tiden og kigge efter. Så det var fuglefodret og fuglebrugene, men fuglene skal også have noget at leve i, og de skal også have noget at bygge rede i. Og det er faktisk i efteråret, man skal sætte dem op, og der er vores fuglekasser. Det er fra Hercules, de kommer fra Hobro, Vivafarm, og laves i et hav, vi kan se herovre på hylden også, forskellige modeller, eller se mere inde på webshoppen, der ligger. Også forskellige modeller til de forskellige fugle. De er bygget i egetræ, så de er holdbare, og de ser godt ud, og det er en pæn gaveartikel også, hvis man mangler lige hvad man skal give i gave. Der er også i det her produkt pindsvinebo, og der er også insektbo til små insekter og sommerfugle. Så der er flere, man kan udbygge til diverse dyreliv i haven. Rigtig fint. En sjov en er det her ærenbo. Som også egerne kan simpelthen gå hen og komme til det her, vi er lige åben. Og så er der lavet en egerblanding her med både grove nødder og majs og små korn. Men er lukket og nem, så at egerne nemt kan komme til det. Det er et rigtig hyggeligt dyr, som giver lidt liv i haven. Og der står også her, hvor højt man skal hænge det op, så det er lige til at montere ude i haven. En ting, der kan være lidt drilsk at montere, eller lidt sjov at sætte op, det er den her multiredkasse, som vi sælger rigtig fint af, fordi at den har rigtig mange funktioner. Så står man og skal give en gave, eller som gaveartikel, og ved ikke lige, hvad nu, der lige passer ind. Hvad er det for et fuglehus, han har, eller ikke har, eller hun. Så kan den her være rigtig god, fordi der er 4 forskellige huller. Så den passer både til solturt og majs og musvitter. Se med i næste film, så viser jeg lige, hvordan man skifter det her bræt, for det kan godt være lidt drilsk at få de her indmad ud af det her lille kasse. Men det viser jeg lige i næste film, så se med der. Ellers
Held og lykke med fuglene i haven.